ikke se en skid. Men hej, vi er her. But we're here. Ui! Vi hygger. Og vi elsker falderaki. Ja, falderaki. Falderaki over selv, men nej. Wow! Kom nu, Chantal. Nu har jeg gjort den der ned. Er du klar? Okay, guys. See you later. Okay guys, så vi er lige nu på sådan en strip club. Altså ikke strip. Hey! Okay, ja. Yeah. Woo! I'm filming! Hello. Hello! What the fuck? Skat, vi har gået den der vej, vi skal den der vej. Nej. We have been in there. Professional boxer. I know. Eller, I don't. It's not going up, but it's... Say hello! Like influencer. No, just for my own. Hi! Are you happy? Yes. Yeah! Maja! How many? Hello, you guys! Okay, vi er her. Jeg ved ikke, hvad det er. Men vi er her. Der er kun sådan... There's only like... It's just our friends who follow us. Okay. It's not like... Shout out to the friends. Shout out to the friends! Okay, vi er her. I poolen. Nej, det er ikke poolen, det er vandet. Say it to the vlog. Det er bare så jeg kan huske det. Valerio. Valerio! Woo! Okay, you cannot even be in... Okay, Okay, det du sidder og tænker på lige nu, der er filmen. ja, fordi vi bliver glade for det jo. Jeg bliver ikke særlig glad for det. Så ja. Okay, ja. Så det her, det er vores værelse. Der er chips over alt. Og i dag er det sådan noget tid senere, ikke også, Mal? Det er meget tid senere, og vi sidder her på en restaurant. Yes. I går der havde vi det utroligt dårligt. Som I nok kunne se på de videoer, så blev vi rimelig stive. Så hele dagen i går... Vi kan ikke huske noget af det. Vi kan ikke huske rigtig noget, vi har filmet eller lavet. Jo, noget af det kan vi godt. Men så i går, der har vi slet ikke filmet overhovedet, selvom vi lovede det. Men fordi vi lå og døde hele dagen, og Malle hun faldt i søvn. Jeg kan sætte klip ind. Nu det hedder det der. Nej, men på sådan en leopardsofa. Yeah. Men i dag skal vi drikke igen. I dag skal vi ud igen i byen. Og vi håber, vi kan få en tatovering i dag. Vi må se, hvad klokken bliver, om der stadig er åben. Men ellers vil vi bare sige shout-out, og lad os se, hvad der sker i dag. Er det ikke bare det, Amalie? Lad os se, hvad der sker. Lad os se, hvad der sker. Og så tænker jeg, at på torsdag, vi lejer en båd. Vi ved det ikke helt endnu, men vi finder ud af det. Men ja, I kan lige få et lille view. Og vi har fået lidt lækker champagne. Men det er altså her, vi opholder os. Det her, det er vores flotte pool. Og det ser sådan her ud lidt sådan nedefra. Vores hotel er sådan deroppe. Nu er vi i gang med at spise. Det er lidt klamt. Men vi venter på nogen i byen her, så vi holder lige et pitstop. Ikke, Amalie? Jo, vi gør så. Vi holder pizza pitstop. Pizza stop. Ja. Og vi venter på en masse i byen. Vi har lige købt lidt i mellemtiden, fordi vi skulle vente på dem. Fordi de er fucking langsomme. Ja, nemlig. Så ja, men det bliver fucking godt. Det var et fjørpe. Det var ikke så lækkert.
Og det kan meget stille. Yes. Vi venter på, at vi kan komme i byen, fordi at vi venter på drengene, som vi har mødt i går. Hvor er min cola? Det var by the way ikke dem Hvor er min cola? i videoen. Nej. Det var by the way ikke dem fra i går. Det er nogen... det er nogen, vi mødte i går, faktisk. Ja, men det er ikke dem fra videoen i går. Det er en video. Jet Holiday. Det er nogen af andre. Jeg ved ikke, om det er. Men det er nogen, vi mødte i går. Jeg elsker den her sang, skal du have. Hvad har du fået? Jeg købte mig en lille øl her. En lille øl. En liters øl, mener du nok. Ja. Men du er her bare. Jeg er her bare, og det er det pointen er. Det er jo det. Men vi er glade. Prøv at se, altså sådan kig. Altså, okay. Ja, og der sidder nogle gis herovre, vi godt vil have snakket med i dag. Jeg skal bare have et toilet og en bælge. De her gis, vi vil snakke med i dag. YouTube challenge. Say hello to the YouTube. Hello. Hello. Så guys, vi er på båden. Og vi ved ikke, hvordan man sejler helt, men det skal nok gå det hele. Vi har fået en virkelig lang introduktion af nogle virkelig flotte mennesker. Woo! Ja, rigtig godt. Vi har fået sådan en fin bad her. Yummy, yummy, yummy. Så aftensmad. Og man drikker øl selvfølgelig. Det er min aftensmad, det her. Skål for den. Skål. Og de har fået flæskesteg i dag. Hvor lækkert. Tjener til at få flæskesteg i dag. Så jeg er helt op at køre, fordi flæskesteg det er min livret, og det var lækkert. Så jeg er bare glad i dag. Goddag. Altså, skål på den også. Bare jammers, altså. Jammers, ikke? Altså, det er bare lækkert. Men vi skal i byen i dag, som I nok måske godt kunne regne ud. Så jeg glæder jeg til en masse sjove clips. Jeg glæder jer til nogle sjove clips, sikkert. Vi ved det ikke, men glæder jer alligevel, altså. Ja, det er altid galt. Det er nok meget galt altid, hver en tid, altså. Vi prøvede at få nogle båddrenge med på vores tur, men vi kunne simpelthen ikke lige overgå at gå og spørge dem om noget Insta. Fordi det lige nogen, der var pænt gift, så... De var mindst 30. De var mindst 30, så vi gætter på, at de var gift, så vi gik ikke over sport. De ville synes, det var lidt ægget. Så, man ved jo, at man ikke har en sjov aften uden noget sjovt. Så, vi skåler på det. Skål! Fuck. We fucked up. Yeah! So see you guys. Så vi er i byen nu! Og vi skal over finde vores yndlingssted. Så det bliver fucking godt. Kæft, man får side-eyes her. Vi får meget side-eyes, men who gives a shit? Cause we're just here. Men Vi er her bare. vi skal over og finde vores yndlingssted. Amalie slår sine fingre. Amalie har slået fingrene. Og det er ikke, hvad man tror, det er, guys. You guys. Men vi skal over og finde vores yndlingssted. Så det bliver pissegodt. Og vi glæder os så meget, altså. Hej. Og Amalie har lige taget fat i den forkerte person. Fordi hun troede, det var mig. Du er bare dansker, altså. My mom! Hun skal lige ringe hjem hurtigt. Guys, vi sidder i en random Guds bil lige nu. Jeg ved godt, I kan se noget. Vi sidder i en random Guds bil. En græker, vi har mødt på vores hotelagte næsten. Og lige nu er vi i hans bil og skal til mod og et eller andet noget flot noget. Lige nu er han over at købe nogle drinks til os, mens vi sidder her, ikke Amalie? Jo, ja. Og hvis vi ikke ender hjem i dag, så græder vi. Nu kommer han. Så græder vi, men see you guys later, fordi han kommer nu. Hej. Ønsk os held og lykke. Jeg skal opdatere, hvis der sker noget nyt. Hej, han kommer nu. Lige nu er vi her, ude på en fucking mark, eller sådan noget lignende. Og Amalie står her. Oh, this is our very beautiful driver. And our new friend. Very sweet. And he got us out here to the beautiful beach. Yamas! Show the tattoo. This is the guy that told us what tattoo we should get. Slok. What? Slut? How is Yamas? Skål! Yeah! Sister there. Oh my god. Vi er chicken. Yeah.
Vi tjekker ud, så vi har alle vores ting her, og kufferne er deroppe i lobbyen deroppe. Men det er vores sidste dag. Det skal sgu nok blive fint. Noget en dag. Det skal være stive i dag. Sikkert altså. Vi ved det aldrig. Men det er dejligt.